7654321. You'll never have the sacred stone. Oh, this is you crazy, mother. Hey YouTube, Brian her. Dansk brumbasse. Dansk brumbasse. Godt, så er det på plads. Så er det ude af verden. Velkommen til. Jeg har noget unboxing, jeg godt lige kunne tænke mig at få gennemgået, fordi jeg har noget i forhold til de her armbånd, jeg har kørende over på Skortuber. Jeg har de her fire kasser her, og jeg ved, hvad det der det er. Jeg tror, jeg ved, hvad det der er, men det her, det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg er. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad det er. Den ryger lige herned sammen med det der, der ryger dernede i. Afsvin og schnitzel til det, det vil jeg ikke have noget med at gøre. Farvel og tobak, og du har ikke noget at lave på min kanal. Jeg tror faktisk, jeg deleter hele det her, for det har ikke noget med mig at gøre. Jeg har ikke bestilt det. Farvel. Vi går videre. Nej, et stykke papir. Swish. Tre stykker af dem her, jeg mangler i forvejen. Yes, kanon. Det er jeg glad ved. Nå, hvad er det så? Den her vil så lille nut. Hvor er det en lille nut? Prøv at se, hvad er det en lille nut? Den bliver da ikke mindre nuttig. Den er lige ved, den er så nuttig. Den kan ikke åbne, så nuttig er den. For de andre, jeg har gang i herovre. Store. Ordentlig krabutter. Krabater. Krabater. Ordentlig krabats. Krabatski bosnielski. Jeg er godt nok bange for, at den der, den godt går. Uden at være sikker, min sag. Men jeg godt kunne finde på at gå hen og knakke. Den frygt kunne man da godt have inde i sin krop. Sådan her. Men den er faktisk lidt sød, den er faktisk lidt, den er lidt lille, den er sådan lidt hyggelig. Den kan jeg faktisk godt lide. 4 cm sådan noget, helt vildt højt. Og ikke særlig stor. Jeg tror, jeg går efter ikke særlig stor. Man er nødt til at, ligesom at prøve tingene af, for man ligesom kan komme videre med ligesom på. Det er mange ligesom. Lad os se, hvad det her er. Den her, den tror jeg nemlig også, jeg er sådan en lille smule spændt på. Se, hvad det er. Jeg skal prøve at åbne skidtet op, og så ser jeg lige her. Hvad har vi her? Hvad har vi her? Vi har simpelthen lige sådan en her, og den skulle bare være helt vildt effektiv, for den kommer med lim på bagsiden. Det, der så er hele, hold da op, den er altså egentlig effektiv, den her, nu lader jeg lov at se. Den bitte plade der, den suger sig bare til, som jeg aldrig har set noget lignende. Det er selve magneten, den sidder der, den sætter man simpelthen på et eller andet sted i sit, køretøj. Den sidder man for eksempel, jeg har et instrumentbord, dus, så sidder den der, hygger sig helt vildt, får lige sådan en der ovenpå. Det er fint, det gør ingenting, det er kanon. Så tager man den her, lægger ind i sin cover, ind i sin telefon, dus, så sidder den bare der og hygger sig helt vildt, og den skulle sindssygt smart, fordi den kører i mange forskellige ret. Og så skulle den være rimelig stærk. Det var, jeg har fået at vide og se og synes og føle. Tænkte, det kunne da være, det ville da være knæ. Det ville da bare være i at få. Og det var så bare ikke, at det magnetisme der, det ødelægger for eksempel billedet. Fordi så kunne du lige tage den. Det er faktisk lidt lækkert, at du ikke skal lægge noget uden på de cover. Men i hvert fald nok et klister og ingen brugsforvirring. God fornøjelse med det. Tak skal du have. Det er simpelthen så sødt af dig. Lige at rapportere ind og så sige, at jeg må have en god fornøjelse med det. Fordi du er allerede smuttet. Jeg kan godt forstå det. Jeg tager så lige og kigger på det her. På et andet tidspunkt. Det går nok. Sådan. Ja, nemlig ja. Ja, det tror jeg faktisk godt, man kan. Hold op. Så bliver den der først solid og stærk, så brænder den nærmest bare ingen vejene. Før der gjorde den faktisk lidt. Men det her, der lige har fået den der topping på der, det er så fedt. Er det tilfælde, at den skulle gå hen og gå i stykker der? Fint nok. Så er der styr på det. Den her er sådan set glemt. Det er ikke den, jeg glemte alt om, eller var den pind over, jeg glemte alt om. Jeg kunne ikke huske, hvad en af dem var. Godt ja. Der var man. Farvel og også vinde smidsel. Så den behøves faktisk både ved, at den kan du... Ja, det er fint. Så har jeg styr på det. Videre liv. Sidste. Ved jeg hvad? Fordi jeg snart ved at løbe tør. Det er nogen, der gør, at jeg kan koncentrere mig om at sove, i stedet for at ligge og få tankehjernemylder midt om natten. Så lige slog et par stykker af dem her. Det passer til mig med, at jeg får omkring de her... Da jeg startede ud, kunne jeg mærke... Jeg tror, jeg startede ud på 2-3 stykker eller sådan noget. Første aften, der gik jeg ud som lys. Efterfølgende, så har det ikke været helt det samme. Se, hvad jeg fandt. Det er guffer, Brian. Jeg skal gives med dig, hvad dekoratør i stedet for. Booyah! Og dekoratør. Sådan. Grunden til, at jeg skulle have nogle af dem her hjem, det var simpelthen kun fordi, at jeg var ved at løbe tør. Og jeg vil meget gerne sove om natten. Derfor. Klar? Okay. Godt, vi er klar til... Der springes! Så kommer der en ting her, som jeg faktisk glemmer lidt til. Fordi første gang jeg er ude og kigge på mikrofonen her til mit studie, kigger jeg på en Yeti Blue. Og der koster den 1100-1200 kroner. Jeg tænkte, det var mange penge. Så jeg endte med at gå med et stativ og en stander og en ting, og så tænkte jeg et ledning og noget. Og så klarede jeg mig med det, og det var godt nok ganske fint. Og så fik jeg mit kamera flyttet lidt lyd væk fra det der med autozoom og alt det der fjollede idé. Og ikke til at investere i sådan en her. Og nu siger jeg sådan en her, det er fordi jeg har... Vil du ud og kigge på sådan en her. Det er ikke engang noget, jeg kigger på. Jeg fandt den på nettet. Kontaktede personen, der havde den. Skrev til personen, hvordan det ledes. Bum, bum, bum. Vi fandt en løsning. 600 kroner. 630 for at være helt eksakte. Så det var dejligt, jeg fik op prøvet lidt om prisen. Fordi han havde godt nok sagt 660 kroner. Hvad? Hvad siger så, tøser? Og drenge. Og drengepiger. Og tøser drengepiger. Der er bare kabel, så husker man også lige.
Så det her, det er en plug and play af hvad jeg har fået at vide. Og ja. Og det er også super godt at give en det. Der er jeg så glad for, at jeg har et par stykker af dem her i forvejen til at ligge. Og lidt ked af, at jeg bestilte den, fordi han har sendt mig sådan en her med i stedet for, som er en B'er. Men der skal bruges en A'er. Men hvad er djævelens? Knejden har ikke vidst, hvad han laver typisk. Nå, nu skal vi lige kigge lidt på det her, for det her, jeg har faktisk glædet mig rigtig meget til. Jeg har fundet ordentligt, og jeg mener ordentligt, fordi jeg synes, at den lugter kvalitet og kram, og det kan jeg godt lide. Så nok er jeg helt vild med. Men selv når det kommer til lyd, den skal bare være sprød og lækker, og dejlig at være i nærheden af at lytte til. Ikke ligesom det, Brian han lavede her for nylig. Og hvor var jeg ked af, dengang den kom jo dertil, hvor jeg skulle se tingene igennem. Og hvad finder jeg så ud af? Så finder jeg delen lyt mig ud af, at det mig og min datter stod optaget om søndagen. Nej, lørdag var fuldstændig lige til at lukke op og gøre noget forfærdeligt i. Det var jeg jo selvfølgelig meget ked af, for det kunne jeg jo sådan set ikke rigtig gøre noget ved. Jeg kunne ikke lave det om. Vi havde jo stået der og haft sådan en hyggelig tid sammen. Jeg skal så have fat i sådan en stik der, for at den så virker. Men jeg glæder mig rigtig meget til at teste den her. Det kan jeg lige så godt sige. Lige ud af poselommen. Så spørgsmålet er, så skulle vente anderledes. Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi hvis du begynder at vippe den vej, så skader du vel stikken. Det er lidt fjollet. Så jeg tænker, jeg vil vende sådan her. Så kan du stikke den vej ud. Yeah. Og så kan jeg sidde. Jeg aner ikke, hvad det betyder. Nej, er der en brugsforvirring med alligevel til en B. Jeg var studerende den igennem, og så plug and the play. Det glæder mig meget til. Det var en Yeti, og den er bare dejlig. Det var sådan set det for i dag. Tusind tak, fordi du gad at kigge med. Kan du have en rigtig, rigtig god dag, og så ses vi lige pludselig. Eller næste gang, eller igen på et andet tidspunkt. Kan du have en god dag? Okay, see you. Take care. Cheers. Adios amigos. Bye bye. Moin.